Velkommen som kunde hos Conceptdata. Vi fokuserer på det unikke. Conceptdata er totalleverandør inden for IT-løsninger. Vi sælger primært IT-udstyr, software og serviceydelser til erhvervsvirksomheder. Vi sælger blandt andet HP, Lenovo og Apple Computer. Conceptdata forhandler også Microsoft Now og C5-programmer, men også alternative programmer til ERP-løsninger som Applicon og Economic. Vi er et innovativt, åbent og moderne firma, og dette afspejler sig også i de løsninger, vi implementerer til vores kunders forretning. Conceptdatas primære målgruppe er mindre og mellemstore virksomheder. Det er vores mål at være den mindre virksomheds IT-afdeling, hvor virksomheden kan få den totale leverance og efterfølgende service og konsulentydelser. Vores samlede kompetence over de sidste 20 år giver gennemtænkte løsninger og rådgivning af din virksomheds løsning. Alle vores konsulenter er certificeret i de enkelte produkter, som giver sikkerhed for din virksomhedsløsning. Velkommen som kunde hos Conceptdata.